Jeg har en datter. Hun kunne have stået lige der, men det gør hun ikke. Og det gør hun nu. Perfekt. At hun er i fokus. Mig og Emma er på vej til at gå en tur. Og hvorfor er vi det? Fordi vi skal ud og samle en masse affald. Hvad er det for noget affald, vi skal ud og samle? Folk, der smider det på vejen. Yes, det er folk, der ikke kan finde ud af at tage det med hjem i skraldespanden og putte det i deres skraldespand i stedet for at smide det på vejen. Så nu kan vi gå ud og se, hvor meget affald vi egentlig kan finde på en rute, som vi engang gik, dengang da vi havde Magne. Kan du huske ham? Mm. Magne, det var min kæreste, der hed Mette. Hun havde en hund, og vi gik alt i alt over 2,5 km. Og den tur, den tænker jeg, den går vi i dag, og så ser vi meget affald. Mm. Affald, vi kan finde derude. Og du står og bare og kigger ind i kameraet og siger, det er bare fint, og børn, de gør sådan noget. Så er vi klar, far. Ja, det håber der vi er. Og hvis ikke, så er der ikke noget at gå ned ved det. Så bliver vi i hvert fald ikke. Vi tror ikke, vi bliver mere klar end det, vi er nu. Den optager stadigvæk. Vi har bare fået en pose. Med. En pose med. Ja, en pose. Så kan vi få samlet det affald, der er derude. Vi smutter. Kom så. Så er vi klar til at gå. Var det ikke helt ud til det der røde hus? Og så tilbage. Det er det første stykke skrald, vi har fundet. Og hvad var det nu, det var? Et stykke byggemateriale, dog. Direkte ind i pusten. Så fandt vi lige et cigaretskod. Et cigaretskod mere. Der er i hvert fald mange, der smider affald. Har du set, hvad der er? En cigaretpakke. Et stykke lokumspapir. Det var da også ulækkert. Der var gået hjem, og der er lige lidt mere cigaret der. Det her har vi fundet meget. Nej, kun lige starte på ruten. Ja, ruten er jo meget længere. Møjt længere. Vi skal lige have det godt af. Jeg behøver altså ikke filme hele ruten. Nej. Affald. Snold af papir. Vi kan lige se, hvor langt væk næste stykke er. Er det også affald lidt derinde? Prøv at flytte dig. Eller er det en fjer? Ja, det var fjer. Cigaret med jord på, den skal vi selvfølgelig ikke. Skal ikke have mod natur med. Skal bare lige have det der, det værste, det der gur noget der. Så skal vi lige lidt længere op, så kommer der et cigaretskud mere. Og så tror jeg faktisk også lige, vi overså et her. Nej, det er bare en pind. Så var der også et. Var der ikke et mere? Jeg synes, jeg så tre. Ligner der et eller andet der? Nej. Det er nok ikke. Nej, så er der en her sted. Så er der den her cigaretbog. Det er ikke særlig stort, men det er der altså. Det er altså et lille stykke plastik, og det tæller alt sammen. Opflået cigaretskøj. Der ryger jeg lige hen i bussen. Dut. Og den der ind. Ja, den tør. Og det er i ser det ud til. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke noget som helst. Det er bare plastik. Det skal væk. Det skal ikke være der. Ja, der er lige et stykke affald mere. Yeah. Det er ikke særlig stort, men det er der også. Skovsnej, den skal vi ikke. Der er et stykke mere. Det var ikke særlig stort, men det var der også. Der var en skøde. Ikke så stor skøde, men det var der også. Jeg kan godt mærke nogle små drupper. Hvad er det? Det er noget grønt papir. Ja. Det skal være det. Og der er en skøde. Nej, den tabte sgu. Men det gik ikke. Et skøj. Et skøj. Må vi se? Ja, det må jeg i hvert fald. Har I set det? Kan jeg ikke bruge mere tid på at se det? Et stykke. Stop lige far, jeg tror der. Nej, det var bare et blad. Nå? Det var bare et blad. Nej, det er stil. Det er stil. Ja. Cigaretskod. Du kan godt se. Men der er det så over noget, jeg ikke kan se. Yeah! Cigaretskod. Der har vi lige herinde på marken, der har vi lige sådan et stykke plastik her. Og derover. Men jeg ved ikke om, så går der ind og gør noget, i stedet for bare at stå og sige, ja, så går hun lige sammen lidt op. Sådan, så har hun også fået sine fingre beskidt. Og så har vi noget herovre, det tager hun også. Ah, det er helt fantastisk. Du. Det går ikke, man smider plastik. Nej, plastik, det er noget det, der er svært at nedbryde. Eller papir. Så det er bare sådan et lille stykke. Det er bare sådan et lille stykke, hvor landmanden han kører ind med sine travler. Der finder man bare lige tre stykker. Det er lidt ulykke. Jeg ved slet ikke, om vi kan få det her op. Jeg er godt nok langt væk hjemmefra. Det er Fårup Sommerland. Og hvad står der her? Hold Fårup rent. Kast. Saml op. Far, jeg fandt lige et og stykke. Prøv igen. Sølvpapir midt ude på vejen. Det sad godt fast. De største oplevelser er dem, vi har sammen. Der lå det på vejen, der sad godt fast. Det er da godt. Dygtig.
Men den synes jeg faktisk var ret god, den her. Lad os se, om vi kan få det op herfra. Der kommer en bil fra. Ja, det kunne vi godt. Sølvpapir igen. Ja, det er da ikke lige til at få af. Ej. Vi må bare redde naturen. Er det meget dumt? Det er i hvert fald ikke. Ej, prøv lige at flytte dig. Og lige ved, har den. Ja, vi har lige siddet og kloet på at pille den af vejen, ikke også? Hvad er det? Det er måske mere tapetpapir eller delen der. Det ved jeg ikke, men det skal i hvert fald dernede. Det må være ispapir eller noget. Det var da dejligt, du gider optage, når vi andre optager. Du skal altid være klar og parat til start, ikke også? Hvad er det? Det er min finger. Dernede er en skrips, eller en strop, eller en skrabbe, eller en... Der er også noget her, der er lukkenpapir. Der er flæ. Det er lidt næste. Det ser ud som om, der var noget. Du er også noget der, sådan en bitte sønder, der bare ligger der og gemmer sig dernede mellem det der græs, der er noget for djævnens der. Ja, se og sig nej. Eller fra McDonald's. Det er sgu da noget af det mest mystiske, jeg nogensinde set. Ej, man, mennesker. Det er ude ved det der hus, vi vender om. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er derude, vi vender om. Har I fundet affald? Nej. Ha! Affaldsfri zone, det her. Det er godt trøm. Ja, det er godt set der. Hør, der er lige et stykke affald derinde. Folkepapir. Et cigaretskod tager det cirka 5 år for at komme ned i jorden. Fordi jeg har nemlig sådan en lineal, hvor der står alt det der på. Ja, den vil jeg da gerne lige se. Jeg har den ikke med. Ja. Du kan se den. Hjemme, så? Ja. Har du den hjemme med mig eller hjemme med mor? Hjemme med mor. Jamen, jeg kan sende et billede til dig. Jeg kan bare tage den med næste gang. Nå. Eller når du kører mig hjem, hvis det er dig, der kører mig hjem. Det tror jeg sgu nok, det er. Der er ikke ret mange andre, der skal køre hjem. Er det? Audifal. Skumgummi. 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 Fummersu. Yeah. Fummersu. Så lukker lige vingeren, du. Sømdefugl. Audifal. Der er en orm også, der, eller hvad er det for noget, det ved jeg ikke. Det ligner sådan en lille skulderpind. Var der en... Hvad var der indeni? Det er farlige dyr, der spiser børn. Det er du bare, indtil jeg finder et dyr, der spiser voksne. Ja, men der går mange år. Børn. Der går rigtig mange år, fordi alle andre dyr, de spiser sådan set børn. Ligesom en tiger, de vil helst have det største bytte. Ja, børn, hvis de ikke spiser. Vi kan prøve at sætte en tiger ind til os en dag, så se, hvem den æder først. Ja, nej, det var jo eller så sætte nogle andre ind, der tør og godt vil dø. Og har det trælt stiv. Lad os spille. Audifald. Jeg har 1%. Bare jeg har 1% snart. Det var godt. Så jeg skal snart skifte. Og der er affald helt derinde også. Skal jeg hente det? Det kan jeg sgu godt selv. Jeg står sig i far, når der godt selv kan hente eget affald, som jeg ikke har smidt. Hvilket ikke giver mening. Hvad er det? Nej, det er for et blad. Det var bare en blad. Audifald. Meget plastik, Audifald. Nej. Et rør. Der var også vand i. Ja, men det var et stik fra en højst synlig trailer. Så går vi lige forbi de her to her, det er lidt træls. Nej, det er kun én, men den fylder mig. Og den kan skære, den kan skære børn alt muligt, og den kan skære dyr alt muligt. Det er noget værre... Og der kan jo godt være Bambi og Ræve herude, ikke? Der er ikke sagt, at Bambi og Ræve herude. Du har selv set nogen. Mhm. Det regnede godt nok meget kort. Sige nu stille. Det kan være, at jeg lige pludselig kommer igen, når du siger sådan. Det giver jeg køre på. Okay. Det er ikke alt, så får du et test med affaldspose. Nej. Åh, oh, Marie Høne! Det er sgu ikke affald. Nej, men så lille Marie Høne. Det er ikke affald, Emma. Jamen, den var stadigvæk sød. Nej. Jo. Kom da ikke og giver den gave, gjorde den. Jo, den gav mig en gave. Børn og liv, de får test med affald. Ja. Så må nok lige være lidt mere nervøs, hvis jeg wow, der kan jeg godt nok mange lidt. Du har holdt din kamera lige, men når du går okay. Turen lige ned i det alligevel, det er fordi, du optager samtidig. Så du optager hele turen. Det er bare mærkeligt, eller hvad? Affald! Affald! Hvad er det, du det er plastik. Skulle du se det, eller hvad? Har du set? Har du set? Har du set? Har alle set? Der er en, der nok har ødelagt den her. Ja, det gør jo så, at der er mere plastik her. Ja, plastik. Og der er mere plastik der, så kan du begynde at samle sammen i stedet for. Ja, hvad? Ja, flyt dit stue og ryge i. Plastik.
Hvor er posen? Må jeg lige bære posen? Ja, har du samlet nok sammen til, at du kan sige, at det skal i posen? Har du ikke mere end to stykker? Prøv at se, hvor mange stykker jeg har. Crazy! Fantastic. Så jeg var sejren hjemme. Okay, det var lige det første. Er der mere? Ja. Hvordan natur må ikke komme med? Nej, det er ikke for mig. Og så omme i dine omme bag mosen på dig også. Ja. Og her. Og her. Jeg har lige fundet tre stykker mere. Er der mere? Jeppe. Og herovre også. Wow. Så har hun også set den der bandit. Sige, hvad er det, hun tøser her? Jeg fandt der mange. Jamen det er ikke det. Du skal finde dem alle sammen, eller også så skal vi have ryddet det hele op. Faktisk er dem pind der, så tager med hjem, fordi der er ikke nogen, der bruger den. Skal vi? Nej, fordi det er kommunens ejendom, så den lader vi selvfølgelig være. Til godt skøj. Til godt skøj. Vi må filme. Er det sten? Nej, det er papir. Det er sådan indkøbs et eller andet. En bong. Okay, det her er godt nok smasket. Hvad er det der? Ja, det er jo sådan lidt af det samme, som du lige har fundet en klud af nær ting. Tydeligvis noget, folk ikke gør det her. Ja, bare sådan noget i naturen. Skal vi gå helt ned til enden? Her nede i hushjørnet her, der stopper vi. Så går vi på den anden side derovre. Så starter vi, og så går vi bagland. Så går vi bagland. Så det går okay, så stoppede det. Der kommer ingenting. Oh nej, yes! Så tager vi lige hele det der snask ud her. Nå, der er det mindste nogle kroner. Der var lige en krone til os der. Okay, så fik vi noget ud at gå den her tur her. Det er der med her. Prøv at se. Der er noget helt herinde. Jeg skal lige passe på, at der er en koledning her. Der er sikkert strøm i. Det er affald, det er plastik. Wow. Der var mere, far. Ja, men det var fordi, den lige stykker. Det var ikke særlig fedt stykker, når man ligesom havde fat i den første gang. Sådan. Sådan. Ikke fedt. Hup, og der er nemme det. Hey, affald. Og de faldt. Ja, det er lige mere affald der. Jubba. Er det der ikke affald af de, der står derude? Hvad for nogle? Hvad for nogle står derude? Dem der. De der? Det ja. Nej, det er sgu noget, der gør, at vi kan se os på i trafikken, så når den vejen drejer, så ved vi, drejer. Det er noget, vi har sat der med vilje, Ebba. Så vi ikke kan gå galt og gå ud på marken i stedet for. Åh, der er en brand, så der skal man lige passe på. Hvordan? Hvad var det? Jeg har murgt, der er blevet spist. Vil du ikke lave andet? Du vidste ikke, hvad du skulle lave i dag. Okay, så prøver jeg at finde på noget. Åh, det er svært. Der. Har du fået det? Nej. Hvad er det? Du har bare et brødblad. Det ligner sådan noget. Nej, smart. Hvor er den? Hvor er den fin? Jeg ved ikke, om man kan se over den. Det ved jeg ikke, om det er cool. Pand. Prøv at lige pusse nu her, så den er rigtig, rigtig klar til. Skal vi lige se, om der er noget snask i fra ham der har slugt den her. Det var ikke, hvor så mange, så ryger den her ned. Er der ikke mange, der drikker dem der her? Ja, nå. Drikker bajs der? En husk selv, eller en kæreste note. Må jeg se? Det er så ikke en kæreste note. Det er vist bare plejelse og et eller andet kørsels, et eller andet. Det var nok ikke. Jo, mere afklæd. Se, hvordan jeg holder kameraet. Ja, det var godt nok mærkeligt. Jeg prøver at gå det der ninja walk. Og jeg skal lige prøve at gå det der ninja walk. Så jeg smider lige foran. Skrald igen. Husk, det sidder lige. Jeg tror, jeg gik det fint. Hvad er der noget her? Noget med noget på. Noget med noget på, far. Hvad er det der? Jeg sagde bare noget med noget på. Jeg ved ikke, om I kan se det derinde, men derinde et eller andet sted, der kan jeg se noget hvidt. Den vil jeg lige prøve at se at gå ind, fordi jeg tror, det er en lighter. Men vi skal lige igennem alle de der tisler først. Ved du hvad, vi sender vores datter. En mand, du har bufferen på. Jeg kan ikke se, avse, avse. Jamen så kom der afsted, jeg kan da springe over det der. Hvor? Vi må lige igen, når hun er derinde, ikke? Ja, jeg er jo. Hvor henne, far? Længere over, ja. Der, og så en anden med dig. En imellem, du skal ikke brække hans majskolber. Nej. Der er jo ikke nogen lighter. Nej, men er du kommet ind i den række, hvor den er i? Nej, du skal tre rækker ind bare. What? Ej, jeg vil jo ikke. Så er det mellemrum over den anden side derovre. Yes, så går du ind der. Hvis det går faktisk lige frem derfra, så kommer du direkte ind til lighteren. Nå, jeg kan godt se den. Nå, nu kan du godt se den. Halv ting senere. Tju, tju, kom. Tju, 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 tju. Bam, bam.
spider. Hey, det lykkedes. Du går bare ikke uden mig, far. Jo, kan du hygge dig? Så film du hele vejen derind, ikke også? Ja. Hvordan er dit kamera så? Er det sådan noget med, at du peger dig op i luften, fordi du forsøger at undgå de der grene? Eller? Jeg så egentlig ikke selv, hvordan jeg optagede, fordi jeg var så optaget for. Fordi du var så bange for de der grene der? Sådan noget. Ja, fordi de nej, grene, fordi de jeg ikke gad at knække dem. Ja, de grene der, de spiser børn. Det jeg bare, gider jo ikke knække dem. Ja, det er jo simpelthen så mærkeligt. Oh my. Det var faktisk svært. Ja, det var lidt mega svært. Svært. Og affald. Brihøn. Nej, tak. Jeg har stadigvæk noget af. Skal jeg gå ind og hente det sidste? Vi går videre. Hey, barn. Skal du stoppe det der? Jeg bliver bange. For jeg er nødt til at banke sønder sammen med alkohol. Jeg er faktisk stolt over, at jeg gik derind. Må man overhovedet det? Det er jo virkelig farligt. Det er så farligt, vi aldrig har. Må man overhovedet gå derind, far? Prøv at fortæl Bambi, at hun ikke må gå derind. Bambi, hun er ligeglad. Hun vapper der bare igennem, hvis hun har lyst. Hun er ligeglad med de knækker. Så det kan du se, når hedder. Affald. Affald, hvor? Ja, helt derinde. Skal det er bare mega dumt at have shorts på til sådan en. Skal jeg hente? Ja, det må du meget gerne. Kom nu afsted, barn. Så der er det der skyld. 911. Helt derinde. Jeg ser, hvor lang tid det her tager. Stikker de der? Ja, de spiser børn. Nå, okay. Det er godt klar. Avs. Au, min mås! Yeah, vi fik det, du har en tommel for det. Hvorfor er jeg taget fast? Nej, du gør sgu det. Det gør så ud. Så bliver du altså siddende der resten af livet. Ja, så må hun lige pludselig bevæge sig igen. Må jeg komme ud, så tæsker jeg dig. Hun havde tanken om mad. Den skulle hun dele, nemlig ikke kunne flippe af. Jeg havde ikke tanken om mad. Tryt, træ. Herover med dig. Det var her, du kom ind, og her, man kommer ud, ikke? Du skal ikke træde hele mod naturen ned, bare fordi du skal hente næste stykke papir, vel? Mand, det gjorde ondt. Det var nye det. Du spørger! Jeg havde bare en af dem der bag mig og foran mig. Eller, okay, sådan og så kom der og spiste dig. Hvad sagde vi? Og jeg har en anden. Må jeg igen? Jeg vil. Nej, jeg gider ikke at vente på dig. Du tager så lang tid om ingenting. Så tager jeg bare den her. Og så havde jeg en med derude. Jeg gik bare fat i den. Kom nu op med i posen, barn. Gør det en tjeneste for moder natur, i stedet for bare at gå og følge med i far. Se, det, jeg gik sgu da hurtigere end dig. Ja, du var bare mega sejere end mig. Se, det gik da hurtigt, mand. Det gik da hurtigt. Jeg susede bare igennem det hele. Hvorfor gjorde du ikke det før? Fordi der var brændælder og tisse over det hele. Brændælder, der var tisse. Åh, far. Det lyder som om, der fløj en bi ind i øret på mig eller sådan noget. Hvor er det? Nå! Der. Bim. Far, jeg kan stadig godt huske, hvordan man summer ud og ind. Nå, han er lige også. Wow, de har godt nok fået taget mange, ikke? Det har de da ikke. De har bare ikke plantet dem. Der er glaskår. Der er brændælder. Kom nu afsted. Hvor er glaskår? Fremad. Bag den plante, der er lige foran dig. Pas på, du ikke sniger fingeren. Jeg fik moder med tur med. Det var. Men kun meget lidt. Ja, det går nok. Heller det ind og snit fingeren, du. Det er på lige der nede foran. Nå. Wow. Affald, okay. Ja, du skal bare holde posen af mig, så din far han kan proppe skidt derned i. Det vil bare være rigtig godt. Ja, tak. Sådan der, okay. Sådan der. Der var sidste skridt derovre, din far. Nej, du skal med. Hopla, un, dos, tres. Un vasito de vasta amarilla. Hvad er det for det, for det, der var det? En opkjæt. Kæveflaske. Hvad er det for kæve? Fuck, come on in. Woohoo! Hvad er det for noget lyserudt nede i det der?
Det er en blomst. Det er ikke en naturlig blomst. Vi har stærkt overvist om, det ikke er. Wow. Det er ikke en naturlig blomst. Den er... Så det var bare en kunstig blomst? Ja, lige det var en kunstig blyme. Ja, for mig sige. Hvor? Der er ikke skrald i far, der skrald forud. Hvad siger du? Jamen, nu har jeg gået den her tur så mange gange med min hund, og det eneste, jeg har lagt mærke til, det er, hvor meget affald folk de går og smider. Og jeg synes, det er lidt imponerende, for vi er ikke inde i en byzone. Og der er ikke særlig mange folk, der befærdes herude, så jeg er sådan lidt imponeret over, hvor meget affald man egentlig kan finde. Ja. Jamen, vi filmer sådan set begge to, og så lægger vi det op og klipper det sammen, så smider vi det op på, hvad der hedder byzone. Fordi vi vil gerne et eller andet sted være fokus på det her affald, og det der affald. Ja, så put det der ned i skraldepursen, Emma. Put det ned i skraldepursen, voksen. Oh. Ja, mere affald. Meget affald. Det var en lille smule af den. Så kommer der mere. Yeah. Sådan, ja. Det var godt. Åh, jeg skal være. Var der mere der? Det skal der bare en stige. Ja, ja. Hvad er det derinde? Affald. Meget. Det er en fisk. Kan du tage den fisk? Og så spise den fisk. Ej, den er rød. Oh! Hvad nu? Det der skærte mig. Skærte det der? Ja. Ja. Det var da sejt, du overlevede. Du overlevede alligevel så. Den fisk. Jeg har fundet en fisk. Ja, så put den der ned i posten. Han kom godt nok hurtigt væk. Jamen, han er en cykelhund, og han er en rigtig cykel, han kan jo tulle rundt på. Far, er der egentlig stadigvæk den der grøft, hvor der er frøer i? Det tror jeg nok, hvis vi kører her. Så tag den der, barn, i stedet for at stå og kigge på. Au! Ja, de spiser børn, sådan nogle. Har sagt det. Pas på, at de ikke snapper efter. Jeg tror faktisk lige, at vi skal prøve noget. Ja, nemlig, ja. Så vi lige, hvor nemt det gik. Sådan der, og så. Hvad laver du der, når du gør det der? Hvorfor kigger du den vej, og så ser man ikke dig i kameraet? Du skal lige have nogle lusinger her, så får du lige nogle lusinger, så man ikke kan se, fordi kameraet ikke kigger på dig. Nej, så gik det bare skævt. Så gik det bare skævt. Skævt i skævt. Vi gik derovre. Ja. Og jeg kiggede herovre. Jeg synes, jeg så sådan et plads sølvpapir, der lå herovre i lyst. Famosu! Den er fin. Vil du have den her billede? Det har jeg fået. Nej, du har sgu ikke, men du fik den her billede hele overfra, og du glemmer at gå over til den her billede. Hvis du går og tager den her billede, gå over og tager den her billede. Jeg zoomede ind. Gå nu over og tager den her billede. Jeg zoomede ind, så det er fint. Det er bare. Ja, for barn. Er der optaget lige nu, eller hvad sker der? Ja, det gør så. Nå, prøv at se. Når du er helt herinde, så kan du også strække det. Det ligner, at den har to vinger. Lige præcis, det kunne du ikke se før, vel? Jeg kunne. Nej, du kunne ikke se noget som helst. Hvad laver du? Og twist, så vender den rigtig sammen med kameraet. Nu kom endnu tættere. Åh, det her går nok blækker ondt. Den skal lige lidt længere. Bare kom helt derind, men det synes jeg er fantastisk. Åh, det er sommerfugl! Nej, så optager jeg. Så optager du ikke den derovre. Ej, lad os se. Med mange, hvad nu det hedder, jeg skal lige tænke. Det var en god idé. Alt de tænkte, det var klar. Hvad mange... Måske var det den, jeg hvad mange på. Batterier? Hvad mange... Batterier? Batterier har du med. Hvad
mange batterier ja, har du med? Jeg har et med ud over det, jeg har på her. Okay. Så er på vej mod byzonen igen. Audi-dal. Audi-dal. Jamen så flyt dig da, eller så tamle det op. Audi-dal. Audi-audi-fald. Kom til at lade din lort, unge. Hvad fanden, skal du slå mig? Skal du slå mig? Skal du slå mig? Skal du det? Batteriet falder. Batteriet er her. Jeg skal lige have rykket batteriet. Det er lidt noget skidt, fordi jeg har ikke... Jeg skal bare lige... Jeg sagde, kig ud over sådan. Vi har en her, der ikke kan tage sig ret meget længere om opgaven. Jo, jeg kan. Skrald, far. Vis det. Hånd ind. Han er kravlet ind. Jeg kan godt se ham. Oh, han er stor. Hvorhen? Han er langt med på vej hjemme. Stadigvæk efter skrald. I kan også, far? Jo, helt klart. Hvad siger vi? Vi er stadigvæk leder efter skrald. Den opdagede jeg egentlig også, da du opdagede den. Ja, det er bare lige sent nok, jo. Det er bare lige sent nok, jo. Nu kommer der mange cigaretskod, så nu skal vi holde øje. Jeg behøver sådan at gå 2 skridt, så får hun en mere. Lad os lige se. Okay, vi har fået lidt meget. Ja, gå nu væk. Det skal jeg se på, når vi kommer hjem. Det går i hvert fald lidt godt og... Hvad har du fundet, far? Hvad for noget affald, far? Plaster og... Hvad er den anden? Det ved jeg faktisk ikke, hvad den anden... Der er noget McDonald's derinde. Nej, det var det ikke, men det var tæt på. Hvad var det så i stedet for? Ja, hvad var det så i stedet for? Det ved jeg ikke. Så skal jeg lige på en far igen. Far, skal vi klippe videoen lige, når vi kommer hjem? For jeg gad nemlig godt se noget fjernsyn eller spille med dig. Hvad? Jeg gad nemlig godt se noget fjernsyn eller spille med dig. Hvad nu, hvis jeg ikke lyst til at spille med dig? Der spiller jeg bare alene. Nå. Og hvad så, hvis jeg ikke lyst til at spille alene? Så gå ind og lege på mit værelse. Okay, du. Jeg vil rigtig godt spille. Ja, men det kan du godt. Far. Inden det skrald. Hopper du. Skrætsko. Har du fundet hopper på plastik? Jeg mangler sådan noget affald. Det er godt. Det er godt. Det er nogle store brænde, eller ikke? Jo. De er da lidt større end dem i går. Vi ses derhjemme. Hej. Hej så er vi kommet indenfor, ikke også, far? Nej, vi er udenfor. Nej, vi er indenfor. Ind, udenfor. Ind. Udenfor. Ind. Udenfor. Ind. Men far, han... Men? Var der lige en mænd? Far, han skal starte, med at veje sig selv. Og så skal far veje sig selv med skraldet bagefter. Og jeg forstår det heller ikke. Ikke også, far? Jo. Det er ikke vildt med det her. Hvorfor er du ikke vildt med det? Fordi det er min vægt, Emma. Jeg er lidt ligesom en pige. Man siger ikke så vægt til nogen. Det er jeg da ligeglad med. Var der ikke meget batteri? 88. 88. Så tager vi pause. Okay. Kan du gå væk? Pæn om. Det er ikke gået væk.
Skal jeg stå gange, hvis den er væk der? Vi tæs nu bare lige at få noget ud af det. Så fandt du ud af det, far. Jeg står på 90 nu. Og nu står den på 8. Der er lige knap 2 kilo. Der er nok 1,5 kilo affald her. 1,5 kilo affald, det er sgu da vildt. Og det er sgu da egentlig ikke til at forstå. Så 1,5 kilo affald, fordelt ud over 2,5 kilometer. Jamen, det synes jeg er vildt. Det synes jeg faktisk er rigtig ubehageligt. Ja, det går nok vildt. Hej hej. Jeg håber, I var rigtig glad for at se den her video.